Teonen stiger op over reagensglasset, og Magnus vander strammer sin handsk, mens Christians kone står med pipetter for sin mor, og reaktionen står i flor. Glasset har en dejlig syre, kemien at bag der styrer. Enzo er en dejlig mand, bobler vokser vildt i glasset, kolben er lige blevet vasket. Metal er en dejlig ting. Der findes andre metaller end dem, der er ædle. De bor i huler og ætser hele dagen. Det har vi lige godt aldrig nogensinde gjort. Statsskolen er bare noget lort. Glasset har en dejlig syre, kemien fag der styrer. Enzo er en dejlig and, bobler vokser vildt i glasset, kolben den er lige blevet vasket. Metal er en dejlig ting.